En lille øvelse her, hvor vi arbejder med bandespil, men bandespil på anden spiller. Det vil sige, at man skal ikke aflevere tilbage til den, som man får den fra. Vi spiller en øvelse her, det her find en ven. Der er fire områder herude, hvor der står en bandespiller. Så spiller man inde i midten 2 mod 2. De 2 mod 2, de må løbe position for hinanden, holde bolden i gang. Føler de sig presset, eller synes det giver god mening, så bruger man bandespilleren derude. Når bandespilleren får bolden, så må vedkommende gerne holde lidt i den, for at være sikker på at aflevere til anden spiller, altså ikke den, man får den fra. Stille og roligt. Spil mod hinanden. 2 og 2. Kommer man uden for banen, så er det ok, får vi bare bolden ind igen. Godt. 2 mod 2 herinde, og resten ud i banderne. Vi starter. Ja, værsgo. Formålet er, at spillerne får øvet sig i at tænke forud, får fokus på, hvad der skal ske efter næste aflevering, og at spillerne øver sig i at gøre sig spilbare. Hold lidt i bolden. Men spillerne om, at de må bruge alle 4 bander, uanset farven på banden. Du får den. Hvor er hun? Ja, flyt dig. Ja, rigtig godt spillet. Bytter en gang. Man kan også vælge at spille 3 mod 3 i området. Ja, det er godt spillet.